Tænk, hvis du fik mulighed for at se yngre ud med en enkelt skønhedsbehandling, som du kan udføre i dit eget hjem. Christina har prøvet, men for at gøre det tydeligt at se forskellen, lavede hun kun behandlingen på den ene ansigtshalvdel. Se den utrolige forskel, og dengang var hun blot 42 år. Her er Christina i dag, 16 år senere, helt uden kirurgiske indgreb. Hun ser glat og frisk ud, som en 58-årig. Tænk, hvis du kunne udglatte huden på halsen og få spændstigere hud omkring kæbelinjen. Det har Barb fået, og hun er 65 år. Tænk, hvis du kunne mindske dine poser under øjnene og samtidig nedtone linjen mellem næse og mund. Det har Cheryl gjort, og hun er 58 år. Og tænk, hvis du på nogle få sekunder kunne løfte, åbne og dramatisk ændre udseendet omkring øjet, så du ser friskere ud. Det gjorde Julie live her hos os, og hun er 53 år. Søger du på nettet, opdager du hurtigt, at i dag er brugen af radiofrekvenser en af de mest pålidelige metoder til at forynge dit udseende på. I skønhedssalonger og klinikker rundt om i verden benytter man sig af radiofrekvensteknologi for at mindske alderstegn. Disse store medicinske radiofrekvensapparater udsender varmeenergi, som stimulerer huden til at øge produktionen af kollagen og elastin. Disse proteiner gør huden fyldigere, og rynker og linjer mindskes i dybde. Men kun læger og hudplejespecialister har tilladelse til at bruge den form for maskiner. Desuden kræves der en række behandlinger, som kan løbe op i 10.000 af kroner. Vi har taget de samme radiofrekvenser og puttet dem ind i et lille praktisk apparat med en lavere spænding, som gør det mere egnet til genbrug. Brugen af DermaWand gør, at din hud masseres. Massagen øger blodtilførslen, og huden iltes bedre, hvilket bevirker, at den ser friskere ud. Desuden skaber DermaWand beriget ilt, som renser hudens flade og mindsker porernes størrelse. DermaWand har et specialdesignet mundstykke, som let glider hen over huden. Mundstykket overfører varmeenergi og tilfører huden ilt, så den både mærkes og ser yngre ud. DermaWand mindsker oppustede kinder, poser under øjnene, linjer og rynker. Den giver dig helt enkelt en let ansigtsløftning, helt uden kirurgisk indgreb, og sparer dig for 10.000 af kroner. Hudcreme og lotions er også godt for din hud, og det bedste er, at du med fordel kan bruge DermaWand sammen med det. Vi har vist dig live, uden nogen klip og uden at retuschere nogen billeder, at DermaWand virkelig fungerer. Og du hørte, hvad Julie sagde. Min hud er bedre nu som 53-årig, end den var, da jeg var 33 år. Prøv selv, tag et før-billede af dit ansigt. Brug derefter din DermaWand i 30 dage, og tag bagefter et efterbillede og sammenlign de to billeder. Du vil se, hvordan din hud ser op til 10 år yngre ud, for ikke at tale om alle de komplimenter, du vil få. Og husk, det tager kun 3 minutter per behandling.